Jeg skal primært træne. Det er ret vigtigt for en spiller som mig, som har været en del ude her i efteråret, at jeg skal træne en hel del og få mig selv op i gear, så jeg er klar til januar. What I'm going to do? I will just be with my parents, with my family. Jeg skal helt sikkert bruge den på, altså på at være sammen med mine venner og min familie. Først og fremmest så skal der slappes af. Og ja, ellers så skal den stå på en masse hygge med familien. Jamen, den første del af min juleferie, den skal jeg nok bruge på at få slappet lidt af og få restitueret. Selvfølgelig se en masse familie og venner. Jeg glæder mig lidt til at komme over og kunne være tæt med familien og vennerne og have lidt selskab, og det bliver rigtig dejligt. Little party maybe, just go out with them and really, really need to turn off my hat. Jeg skal jo selvfølgelig holde lidt ferie også. Med min kæreste og min familie selvfølgelig. Jeg skal til Lille et par dage, og forhåbentlig ned og se en fodboldkamp også, ned og hilse på nogle gamle gutter. Og så kunne jeg nok forestille mig, at Torben, vores fysisk træner, han laver et lille juleprogram til os, så der skal nok også løbes lidt ture og trænes lidt i nogle træningslokaler. Og så vil jeg også gerne ud at rejse, det vil jeg gerne. Så bliver der også tid til at se kammeraterne, som man jo ikke rigtig har mulighed for at se til daglig. Så det er klart, dem skal man også ud og have lidt sjov med, og nyde, man har ferie efter en lang sæson. Så skal jeg helt sikkert være sammen med familie og venner. Kan man sige. Nu får man en længere periode, hvor man ligesom har bedre tid til det. Og så måske ud og rejse lidt også.